Hej YouTube. Jeg er her for at introducere jer for den nye Let's Play, som jeg vil lave. Det bliver en Let's Play, hvor man ser hvert level, altså. Det bliver måske en 1-90. Jeg ved ikke rigtig, om jeg får tid til det. Men jeg skal gøre mit bedste, og jeg skal prøve at nå så langt som muligt. Og så lad os da bare se den intro komme i gang. Hej YouTube. Nu skal vi lave en Let's Play med en Warlock, som vi går i gang med at lave. Vi laver en undead. En undead Warlock. Skal han være mand eller dame? Så tager vi en mand. Okay. Han ser pænt klam ud lige nu, men det kommer vi helt sikkert til at ændre på. Det kan jeg ikke lide. Jeg går lige den her. Jeg kan vist lide den her. Så skal vi have noget andet hår. Ja, det er fancy. Og det er grimt. Og det skal være sammen altså så. Og så er der hairstylen. Skal der være grønt. Det skal det da næsten. Skal den have mistet kæben, brækket kæben, have en kæbe, der ikke er sket noget med, eller brække den for vildt meget, eller skal han bare have rådnet op, eller ikke have nogen øjne, eller jeg gider kraftigt ikke nævne mere. Hvad er der egentlig forskel på den der og den der? Jeg ved ikke. Jeg kan bedst lide den her. Den er sej. Så tror jeg lige, vi skal have noget andet hairstyle. Den kunne jeg ikke lide, den der. Den kan jeg heller ikke lide. Hvorfor kan de her overhovedet have hår? Det forstår jeg ikke. Men man kan jo altid så den der. Og så er det bare lige med, hvad den skal hedde. Nå jo. Psyko. Den kan ikke have psyko. Den mis ligger i min seng og slapper den af på den madras. Kalder den for tedyret. Elsker te. Vi kalder den for tedyret. Og så skal vi lige have noget heirloom. Så fik vi sendt noget heirloom, og så er det bare med Interworld. Og så er vi på vej ind i det er patch 5.2, og jeg sidder, og jeg er syg, og jeg keder mig. Så jeg vil lave en let's play. Og så ser vi lige en lille cinematic. Den er spændende. Gider ikke se. Eller jeg gider i hvert fald ikke. Det er meget spændende. Han er død. Juhu. Hvad skal man så gøre? Tælle med hende der. Ja, det skulle man. Det skulle man, min tanden. Ja. Gade hvor der så er en mailbox inde, så vi kan få noget vores heirloom på. Så skal vi herned. Altså, jeg tror, jeg har klaret de her undead quest før, men jeg tror, det er rimelig lang tid siden. Fuck, no. Sådan der. Nå ja, vi skal nok også lige have ordnet nogle ting. Herinde for eksempel. Autoload. Action bars. Og det hjælper jo ikke særlig meget, synes jeg selv. Fordi jeg skal også lige have nogle add-ons af. Så skal jeg have den der, og den der, og den der på, og den der, og den der, og den der, og den der, og den der. Jeg tror ikke, jeg skal have særlig mange på, bare lige sådan
Et par stykker. Apostle Recount og Deadly Boss Mod. Ja, jeg tror det var det. Reload. Ja, sådan. Så gør vi. Ja. Så skal vi lige aflevere det her. Så skal vi lige dræbe en masse af dem her. Det vil sige, at jeg kan æde den der. Kan jeg det? Det tror jeg. Ja, jeg kan æde sejt. Det er simpelthen så nice. Jamen det er jo fantastisk. Jeg elsker simpelthen Pit Battle, så jeg vil gå over og fange den der. Den ser sjov ud. Kom her. Sådan der. Jeg tror lige, jeg skifter. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror bare, jeg tager den her. Det var faktisk den, der fulgte med den der Mr. Pandaria ting til ekstra pakke. Nå, så fik jeg den. Den var fin. Nu har jeg en spirit. Ja. Den er sikkert rigtig fin, når den kommer i brug. Men så skal vi lige videre med det her. Nej, vi skal den derovre. Den der. Vi skal lige have dræbt sådan en. Og så døde den. Jeg elsker at være warlock. Jeg elsker warlocks. Det er simpelthen så nice. Når jeg er begge med mine 90'er, så synes jeg, det er så nice, det der meteorer og sådan noget, I kan smide ned fra himlen. Så derfor så synes jeg skulle lave en warlock. Nej. Så er det selvfølgelig ikke quest mere. Selvfølgelig. Hvad skal jeg have? Jeg tror nok, jeg tager dem der. Jeg får alligevel en kappe lige om lidt. Så jeg kan lige så godt vælge badgersne. Nå, det er den. Jeg synes bare, det er irriterende i de her low levels. Så skal man altid klare de her andre quests, før man kan gå videre med de andre. Altså så man kan sige, der er primary quest, og så er der secondary quest. Og det her, det er sådan en secondary quest. Men man bliver nødt til alligevel at klare den selv, for at komme videre med de primary quests. Så det synes jeg faktisk er lidt irriterende. Men det er der jo kun indtil level 10 eller sådan noget. Nej, indtil level 5, tror jeg. Men også det der godt ved Underlandet, det synes jeg simpelthen, det er, det hvad hedder det, ja, der træner man helt ind til level 10. Eller, det gør man jo sådan set i alle lande, men altså, jeg kan bare godt lide Underlandet, det er så hyggeligt. Selvom det faktisk er lidt dystert, mørkt, og minder lidt om Dustwood. Og jeg hader Dustwood. Dustwood er det værste lort nogensinde. Dustwood er sindssygt irriterende. Og jeg hader at træne der. Ja, her fik vi også lige det på plads. Nu skal jeg lige have tracket sådan en der. Der er en lige der hår, der er en lige der hår. Det var faktisk ret dumt, at jeg ikke så det. Okay, og så kan man jo sige, så fik jeg da Erlung. Woohoo! Yes. Nu skal vi se, om jeg kan sælge. Det kan jeg godt. Sælger lige det her lort. Hvad der er blevet pænt nice, synes jeg. Altså, vi har alt der nu, undtagen bukserne. Ja. Yeah. Og så skal vi bare lige ud og dræbe nogen. Vi skal også ind af den her quest. Ja. Sådan der. Og så går vi videre hen til... Ja, så skal vi bare herhen til. Så skal vi have... Nu skal vi se, hvor meget vi gritter.
Ej, det var meget. Det var faktisk pænt hurtigt. Skal vi se, hvad er den næste? Ej, corruption. Så imp, bluff, pack. Og så drain life. Den elsker jeg også, den magi, den er så sej. Den skal jeg ikke løbe til. Nej, den skal jeg have talentet til. Men jeg er ikke den store warlock ekspert, så jeg ved ikke rigtig, hvad min talent skal være, eller hvad min gløb skal være. Så det må jeg faktisk gerne lige skrive nede i beskrivelsen, hvis I, eller nede i kommentarerne, hvis I ved det. Fordi det ved jeg godt nok ikke. Så det kunne jeg godt tænke mig. Sådan. Okay, det var faktisk pænt hurtigt. Jeg synes, det er sjovt i low-level-landene, det er, at de i det mindste ikke er røde, nogle af dem overhovedet. Det er først, når man kommer af level 5, de begynder at være det. Det synes jeg er så dejligt. Så kan man bare gå, uden at de går efter en. Ja. Og det var så en ej, jeg glæder mig til, at vi kommer level 20. Så skal vi have en skelethest. Og 40, der skal vi have en skelethest mere. Eller vi skal jo faktisk have mange. Men altså, det er bare sådan, yes. Ikke? Nå, et korps. Det er sjovt, at der er mange af dem, der har liv endnu. Fordi der står der ellers, det er ja, lig. Og så fik vi den anden sidste. Og den sidste. Sådan der. Den der kan man sælge for mest. Så er vi level 3. Og man får også pænt meget. Ved det. Man får pænt meget XP for de her low level quest. Sådan der. Det synes jeg også er godt. Og lille bitte lag. Så skal vi lige have nogle flere quests. Ja. Og så skal vi have corruption tingen. Og der er en træningsstykke der, så vi gør bare sådan her. 1, 2, 3, 4, 5. Det jeg hader ved pets, det er bare, at de bliver ved med at attacke. Det er irriterende, synes jeg. Så skal jeg til det. Altså, det er jo simpelthen så irriterende. Så kan jeg gøre det her imens. Sådan der. Så skal jeg vise en eller anden et eller andet. Okay, det giver jo bare ingen mening. Hvorfor er der en munk? Nå, det ser ud som om hende der, hun lige er død. Og hun er lige blevet til en undead. Nå, hun siger hun ikke. Hun kan ikke være udød. Det kan hun ikke nu. Det var sikkert en dårlig dag for hende. Rigtig dårlig dag at dø på. En af de der dage, hvor man bare vågner op. Så gider man bare ikke. Så nogen kender alle. Men ja, det gør vi det jo. Nej. Jeg ved ikke, om man kan sende G fra fra faction til faction. Det tror jeg ikke. Fordi hvis man kunne, så tror jeg ville have gjort det. Og sendt en hel masse G til ham her. Som jeg ikke har egentlig mange. Jeg er ikke den store pengebur. Ja, jeg tjener måske 1000 G om måneden. Det er virkelig, virkelig lidt. Men jeg er i gang med at træne letterworking op, så det går lidt hurtigere. Ja, nu går det jo så ikke hurtigere, fordi jeg skal bruge mine penge på alt muligt lort. Men det kommer det til at gå.
Så skal vi dræbe nogle små ulve. Corruption. Man kan lige så godt tage dem bare sådan. Så fik jeg 2. Bare lige så vidt jeg sådan enige, så er jeg rimelig vild med at levele. Så der kommer nok en masse på den her let's play, jeg ved det ikke. Men jeg håber, jeg kan få uploadet en masse af dem i dag. Og i morgen, og ja, I ved ikke. Ja, jeg tror, vi tager omkring, ja, i det første her, der tager vi nok 5 levels. Altså, sådan, som, altså fra level 1 til 5, og så fra level 5 til 10, og så, og hvad? Ja, man er OP med Erlo, og så skal vi gå i nogle biggies, når vi kommer level 14. Ja, altså, jeg ville have gjort det level 10, men det er bedre i 14. Fordi, ja. Og jeg kan ikke huske, hvor det er, man træner hårdt. Når det er det der, nej, jo, det er det der mærkelige sted, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Men det kommer jeg helt sikkert til at kunne, når jeg har været der. Jeg hader, at man ikke, altså, jeg hader, at de er sådan lidt små, fordi så kan man ikke få target på dem. Det er sådan lidt irriterende, synes jeg. Sådan der. Det var ikke one shot. Nå. Næsten. Sådan der. Og så skal vi bare tilbage, og den får vi hvor meget? For 300. Det var ikke meget. Men det kan man jo vende sig til ikke at få så meget som, altså, jeg mener, nu er jeg jo lige trænet fra 85 til 90 på ingen tid. Og så er det sådan lidt at få 300 XP for hver quest, ligesom man jo vant for til at få 300.000. Eller det er omkring 240.000 omkring. Det er sjovt, fordi jeg synes, det minder meget om menneskenes quest og sådan noget. Det er nok også fordi, det skal ligne det. Eller det ved jeg ikke. Men det kan godt være. Jamen det her, det er jo for nemt. Så skal man jo bare gøre sådan her. Det er jo simpelthen for nemt. Så tror jeg, vi skal, hvad for en profession? Det ved jeg ikke. En eller anden mærkelig profession. Et eller andet mærkeligt. Som, ja, som hvad? Herbalism og alchemy, eller inscription, tror jeg. Det ved jeg ikke. Men det bliver i hvert fald et eller andet. Jeg vil have en profession, og jeg vil gerne op i den. Ja. Jeg gider ikke skinning. Det skulle måske være tailoring, eller hvad. Så jeg kan få et flyvende tæppe og lave gear til mig selv. Men jeg behøver ikke rigtig gear, for jeg har ligesom Erlo fuld. Undtagen, ja. Undtagen i kampen. Så, den. Nej, nu skal jeg. Så skal jeg ikke lade nogle flere. Men i hvert fald, så har jeg jo, som sagt, Erlo fra bund til top, undtagen bukserne. Så jeg tror ikke, det bliver det der, tailoring. Det bliver nok et eller andet som cooking. Nej, ikke cooking. Det gider jeg heller ikke. Jeg tror heller, jeg vil, ja, hvad vil jeg hellere? Det ved jeg da ikke. Men så skal vi bare videre med det her. Vi mangler 2 styk. Nej, lag. Og 4 og 5. Det kører jo. Så lad os se. Så får vi dræne life, og så en whitewalker, og så får vi healthstone, control demon, og health for noget, og 4. 4. Whitewalker suffering. Life tab.
Nej, det er den der. Køs. Ja. Yeah. Der tror jeg snart... der kom Timberleaf på. Eller Timberleaf. Ja. Yeah. Det kluder jeg tit rundt i. Nå. Så er vi næsten henne ved questgiveren. Og det er næsten level. Men det er også kun næsten... Eller de sælger alle sammen for det samme. Og så er der til. Ja, så skal jeg rapportere til Daniel. Og det får jeg et eller andet lort for. Noget rigtig lort. Sådan der. Og så lige se 25, 30. Ej, nu må du stoppe altså. Der mangler jo 100 XP. Ikke engang. Det er bare lige sådan en one shot, ikke? Ej, så misser jeg. Ej, det er simpelthen for pinligt. Woohoo! Nå, det var level 5. Så YouTube. Vi ses i næste episode af Mikkel's Let's Play. Bye bye.